Vi advarer om, at følgende scener kan virke voldsomme og ulækre. Kvalme kan forekomme de næste 40 år! Ej, hallo, Nankus, hvorfor klør du dig i røven? Hvorfor klør du dig i røven? Det gør jeg da også, Love. Det klør. Hvorfor klør du dig i røven? Det klør sådan. Hvad er der galt med din røv? Jamen, det er herpes. Herpes i røven. Jeg får herpes i røven. Okay. Det er lige for, at jeg skulle bruge mit krigebat til det. Ja, ved du hvad, jeg kan godt lige stikke sådan en kløpind op her, hvis det skulle. Hvad er det? Hvad er det? Det klør. Ej, Blaze, heller ikke dig endnu. Klør det også for dig i røven nu? Ja, det klør. Sæt med lov, for du får kløet der. Blaze, får du også lort under neglene? Ja, fuck, mand. Hold